klokken den er 6, så vi skal i gang med ledermødet nu. Vi mangler Theis. Ja, men Theis han ringede til mig, og han sagde, at han kommer lige lidt for sent. 5 minutter måske. Som sædvanligt. Ja, men der... Det var så irriterende. Der kommer i vejen. Altså, hvad kan man gøre? Vi var nødt til at prøve at stille op i Hej. Hej. Ej, undskyld, jeg kommer for sent, men... Ja. Det er fordi, jeg så... Ja. Har du ikke glemt noget? Glemt hvad? Kaffen. Men... Så det er hvad gør vi? Jeg ved ikke, hvad der... Vi må sige til. Ja. Vi vil have noget. Stille. Du gør det. Theis. Hallo. Hallo. Det var ikke kaffen, du havde glemt. Judith! Hvordan kan han ikke komme i tanke om det her, forstår du? Han har taget toget. Han har været i en bus. Hele vejen på farven. Han er forvirret. Det kan ikke... Ej, hvor er I travlige. Nej, undskyld. Judith havde bagt boller til mig, og så var det, at jeg skulle hente Samuel og David fra skovbørnehaven. Og så kom bussen, og så kom toget, men så var det, at så gik det helt vildt galt. Ja. Dine bukser! Så er vi hjemme. Ungerne kommer hjem lidt. Nej, men rundt til jer, Theis. jeg har nok en Lucia-dragt eller et eller andet inde i det hemmelige rum. Ja, okay. Den tager du på. Ja, det må jeg gøre. Godt. Vil du hvad, Theis? Men kan vent. Jeg kan se, at du har glemt den her. Og måske kan jeg bruge til den her. Det tror jeg ikke, du kan. Theis, nej. Kan du ikke? Det er en bluse. Det er ikke sådan en bluse. Hvad er det for Theis, du... Du må meget gerne gå ind og tage noget tøj på. Farvel. Hej, vi ses om ikke så længe.